Hej sammen og velkommen til den her video. I den her video bliver en udfordringsvideo. Og mig og Hanna, vi deltager ikke, fordi vi er ikke gode nok rytter, og Jens og Peter deltager heller ikke, fordi vi ikke er ridestand. Ja, så det er derfor, vi har deltagerne udenfor, så de kan være varme. Og så har vi selv fundet på udfordringen, så læser vi dem op, og så skal de så komme ind eftersom den, der skal have det. Så jeg håber, I vil se med. Ja! Okay, første udfordring er galopere uden hænder. Og den er til Amanda og Flag. Hun burde have reddet Manger, men fordi at Manger er blevet halvt, så skal hun redde Flag. Altså, det er første gang, men altså, jeg kan nok godt. Du har gjort det før på Manger, så kan du også. Okay, så det var første udfordring. Nu skal vi videre til næste. Okay, næste udfordring er trav, mens du ligger ned på hesten. Og det er til Bella og Sky. Er det her godkendt? Jeg kan ikke komme længere ned. Ja, okay. Er det fint? Ja. Det gør jeg aldrig nogensinde igen. Okay, så næste udfordring er at stå på hænder op af en hest. Og det er Gitte og Golden, der skal gøre det, så det bliver spændende at se. Ej, okay, det ved jeg ikke helt, om jeg tør. Jeg bliver nødt til det. Jeg ville ønske, det var Sofie og Snowflake, der har fået den. Det gør jeg ikke igen. Okay, næste udfordring er, at der er en, der skal stå mellem to, eller stå op mellem to heste, eller sådan. Ja, jeg håber, I forstår det, når I ser det. Og det er Sofie, og hun skal stå op mellem, eller stå på Snowflake og Sky. Ej, det er jo ikke samme størrelse. Er det her ikke fint? Nej, du skal helt op. Jeg gør det! Yay! Det her det er den sidste udfordring, men det er den største, det er højdespringkonkurrence mod Carla og Sunflower mod Josefine og Lukas. Så ja. Okay, det var egentlig bare alt for den her video. Så ja, det var Carla og Sunflower, der vandt. Så ja, jeg håber, I vil se med i næste video. Og tusind tak for 40 abonnenter. Det er vi rigtig glade for. Hej hej!